Nippe. Jude Nippe, Pusten, Dreier, rund, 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 rund. Nå Emil, hvor skal du hen i dag? Jeg skal til her, til Tornby, Klipplantage. Ja, og hvad skal vi der? Kigge på sommerfugle. Okay, du ved det. Skal du andet? Så skal jeg til noget krigsleje. Kan du forklare os lidt om krigsleje? Det er slåskamp og slås og slås og slås. Og sodavand. Og masser, vi skal huske en masse væske, vand og sodavand og saftevand. Det har vi taget masser med. Masser af saftevand og hygge. Hygge, det skal vi glemme. Og så ryster vi foreningen sammen. Så er man ikke for hårdt. Nej, ikke for hårdt. Ikke for hårdt. Hold! Nu hører jeg lige efter, fordi jeg tror, at vi tager det. Det her, det skal vi vente. Det her, det er alt for sent. De holder bare der, og så venter jeg på, at jeg giver mig en. Hvem er det der nu? Bagud. Linje her nu! Linje her! Så lad mig tage venstre flanke. Engager! 3! Og hvor er blod?
rumæner. Ja, det er Balkanien. Galvan! Skal vi også få skjold op? Jeg ved ikke, vi har ikke fået ordre. Skjoldbo! Skjoldbo! Så er der pakket. Vi er bare lige så snart, at vi bare får en lov til det. Kom så, vi kan. Kom, når vi rykker om! Vi skal til venstre. Til venstre. Til venstre. Ringning venstre. Skal lige alle med. Skal lige alle med. Jeg følger bare efter dig, der drejer mig. Højre. Højre. Tre rækker, seks med i bred. Vi har to venstre hånder herude. Hila! Hila! Ja! Tre, to, no! Hold! Hold! Tilbage! Det er vi også! Okay, det er fint. Det går godt. Vi er kun tre venstreholdet. Ja, jeg ved det. Han er en vildling, han fortjener ikke bedre! Husk, pas. Der er ingen, der skal have plads, der kan rykke spyd i ned imellem. Han får så fortjent en! Vi er blandt to! Der kommer spyd! Spyd om banen. Den skyder! Vi bliver ramt her, vi bliver ramt her. Vi bliver ramt. Tillad os til at sprede til siden! Ram! De holdt spydende forkert, hvor du Artilleri! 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 Artilleri!
Kom! Mand ned! Træk tilbage! Salak, Salak, I hopper og tager War Machine. Ind på, Salak! Ind på War Machine, Salak! Bomber! Det er godt, Salak! Nu er det nu! Bomber! Okay! Stopper her, Salak! Stopper her! Stopper her!
bold! Hold formationen! Længere til højre! Gør plads, gør plads! Vold og blod! Vold og blod!